X5'eren. Skulle have lavet en forsikringsskade på den. Jeg havde kun smidt i 10 år nu, så det var selvfølgelig, at jeg skulle lave det. Og så fik jeg jo renoveret motoren hernede samtidig med, fordi den var brækket. Så total renovering af motoren, ny motor, tilbage i, det er luksus. Både hele processen med Victor derinde, som har lavet maskinen, han fik givet mig forskellige muligheder, sådan jeg var sikker på, at det var den rigtige løsning, det ville være. Vi er ude og prøvekøre BMW X5 V15, efter motoren den er blevet renoveret. Bilen har fået alle dele med oliegennemstrømning skiftet, så det vil sige turboer, olierør, oliekøler, hele turen. Bilen er blevet gået igennem i undervognen, så den har fået skiftet stræberarm, bærearm. Bilen er blevet sporet, den har fået bærearmsløsninger bagved. Den har fået hele turen. Bilen havde fejl på AdBlue-systemet, hvor den havde en AdBlue-dyse, der var fuldstændig sat til i krystaller. Så den er blevet skiftet. Så kunden ender egentlig op med en fuld renoveret motor og en undervogn, der er gået fuldstændig igennem. Så egentlig en helt ny bil, stort set. Jeg kommer lige en hurtig reminder om lige at synes godt om at dele det her indhold med en ven. Hvis du altså kan lide det, fortæl os, hvad du kan lide, og hvad du gerne vil se mere af, så skal jeg nok lave det til dig.